Hej igen. Jeg har vist, hvordan du kan lave cirkler, og hvordan du kan lave tekst. Nu vil jeg vise dig, hvordan du kan lave en kassetegning på noget, der hedder makercase.com, og åbne den i Inkscape. Først skjuler jeg Inkscape, og så skal vi åbne en browser, f.eks. Google Chrome. I Google Chrome besøger vi hjemmesiden makercase.com. Herinde kan vi skrive nogle forskellige tal, som genererer en kasse, som du kan se her. Først vælger vi enheder, og det skal være millimeter, som altid. Så vælger vi en dybde, f.eks. 30 mm. En højde, f.eks. 60 mm. Og imens kan du se, at kassen bliver opdateret inde i midten. Til sidst vælger vi en dybde på f.eks. 40. Vi siger, at målene skal være ydre mål, altså outside, og vi siger, at tykkelsen på materialet skal være 3 mm. Så siger vi, at leddene skal være fingerled. Det er den slags, du kan se herinde på kassen. Til sidst beder vi Makercase om at lave en tegning. Tegningen kan du se her. Før vi downloader den, skal vi lige ændre én ting, og det er det, der hedder curve. Curve skal være omkring 0,08 mm. Det kan variere lidt. Curve har noget at gøre med, hvor godt kassen kommer til at sidde sammen til sidst. Så trykker vi på Download Plans. Og nu kan vi se, at vi har fået en fil, der hedder caseplans.svg. Den finder vi frem. Højreklikker på den, siger åbn i og vælger Inkscape. Nu er tegningerne inde i Inkscape, som du kan se. Og alle siderne er nogle, vi kan flytte rundt på. Vi kan også rotere dem, hvis vi trykker en ekstra gang på den side, vi har valgt. Det jeg vil gøre nu, er at kopiere dem ved at vælge dem alle sammen, trykke på redigér og vælge kopier. Man kan også bare trykke på Ctrl og C på tastaturet. Så åbner jeg vores andet Inkscape-dokument, trykker redigér og indsæt, eller Ctrl V. Nu kan vi se, at siderne er kommet ind i dokumentet. Jeg kan nu flytte ting over på kassesiderne, hvis jeg vil. For eksempel kan jeg gøre cirklen en smule mindre og flytte den herover. Teksten kan jeg rotere. Gøre lidt mindre og flytte herover. Hvis man synes, det er for småt, kan man altid zoome ind med musehjulet. Nu kan jeg bede laserskæreren om at skære alt det her. Men først skal jeg gøre én ting, og det er at tjekke, at farverne er rigtige. For det første skal alt have tykkelsen 0,025 mm. Også kasserne. Nu vælger jeg dem alle sammen ved at holde Shift inde. Som du kan se, er stregerne lidt tynde. Det er derfor, det er bedst at gøre det sidst. Hvis der er noget, der skal skæres, skal det være rødt. Det skal kassesiderne for eksempel, så dem gør vi røde ved at sætte R-værdien til 255. De to andre værdier skal være 0.
Alt det, der er blåt, bliver ridset, og alt det, der er rødt, bliver skåret. Så nu får vi en kasse, hvor der på den ene side er ridset lærekasse, og på den anden side skåret et hul. Tak fordi du kiggede med.